Hvad er klokken egentlig? Klokken er 11:30. Og vi har netop lavet lidt telefon-sms-fis med Sanne Rasmussen. Og det var meget sjovt. Og jeg tror ikke vi skal citere noget af det vi har skrevet. Hvad skal han skrive? Hvad skal han skrive? Ja, altså hvis du skriver, så finder vi lige på. Skal vi skrive lidt, så skal vi sige, er det undskyldning, eller er det bare lidt? Nej, det er ikke lidt videre på, at det er den der jamsnit der. Okay, så ikke før en svarer. Skriv du bare, du ved, jeg har brug for det uforpligtende. Det er jo godt skrevet. Men hvorfor? Hvordan, nu så tager man sit, hvis man nu skriver DUE, og så kan man så skrive sådan FU eller noget. Hvordan kan man så køre ned som sit eget muligheder? Du ved ikke engang, hvordan man bruger et ordbog. Okay. Skal du have lidt uforpligtende, eller hvad? Nej.